God eftermiddag og velkommen til DR The Route. Vi er taget en tur til Kiribati for at besøge Søren Ryges lidet kendte tvillingebror Umbuktu Ryge. Men goddag. Hej. Og hvad er det for en oplevelse? Rokoko Silfredi. Rokoko Silfredi. Ja, goddag. Hej. Det er jo her, den fantastiske plante Masculinum erectus, den rent faktisk gror. Og du kan garanteret se nogle blade på. Og det er jo embladene. De har en THC-værdi, som er på omkring 374 milliarder. Ved du hvad? Nej, det gør jeg ikke. Jeg synes sgu, vi skal prøve at ryge det. Tilbage til studiet.